Ja, Theis. Jeg prøver at lave denne her vejledning på lidt anden måde, end du måske har set før. Jeg laver sådan en recording, og så ser vi lige, hvordan det går. Jeg har fået din mail, den har jeg sat op her i en pdf rent faktisk, og så kan jeg på en let måde tilgå, hvad det er, du har skrevet. Og jeg har tænkt mig simpelthen bare at løbe det her igennem stille og roligt. Og du er gået i gang med det her projekt. Og det første jeg skal sige, det er jo, at du beder mig om et eller andet sted, der står sikkert nede i bunden her, når ruller jeg lige ned for at se, uddybende, lad mig høre dine umiddelbare tanker og kommentarer. Og det kan du så få. Jeg ved så ikke, hvad du kan bruge umiddelbare tanker og kommentarer til, men nu får du dem. Og så skal du huske på, vejledning foregår helst på den måde jo, at du har nogle konkrete spørgsmål, som jeg kan forholde mig til. Fordi det tror jeg, du får mest ud af i virkeligheden. Men nu tager vi det bare sådan her. Jeg synes jo, det er en god idé, som du skriver, at du har tænkt dig at fortsætte med samme emne som i praktisk opgave. Det synes jeg er godt, fordi så ved vi jo, hvad du taler om. Og jeg har jo læst din praktiske opgave. Og det er det her med den australske korneksport. Og jeg synes også, det er interessant. Og du skriver, at der er rigtig stort fokus på disse afskibninger. Stort fokus. Jeg skal lige sige, at der er ikke noget, der hedder stort fokus. Jeg ved godt, der er en masse mennesker, der taler om bredt fokus og alt sådan noget. Der findes kun et fokus. Og det eneste, man kan gøre med et fokus, det er, at man kan gøre det mere snævert. Det vil sige, få mere fokus på. Men skidt med det. Det er bare en af de kæpheste, jeg altid har, når jeg hører politikerne tale om stort fokus og mange fokus og alt sådan. Jeg forstår problemstillingen, at det er godt at kunne forecaste noget. Som jeg sagde i min feedback på det praktiske seminar, så det, som jeg egentlig tror, du er ude efter her, det er jo en model, så man på en eller anden måde kan forecaste, hvad der kommer til at ske. En eller anden form for early warning system. Men det kan vi jo lige komme tilbage til. Du skriver, at du vil undersøge de bagvedliggende faktorer. Det synes jeg jo lyder fornuftigt. Jeg ved ikke lige, hvad det er for nogle faktorer, der er tale om. Altså, jeg har den, hvad skal man sige, tanke eller den forståelse, når det drejer sig om landbrug. En af de væsentligste faktorer, som driver eksport af landbrugsprodukter, det er jo rent faktisk vejret. Og så er det noget med verdensmarkedspriser. Det er de to ting, der afgør, om varer bliver skibet ud af et eller andet land og hen til et andet. Hvis der for eksempel er frostvejr i Brasilien, så bliver der ikke skibet ret meget appelsinjuice ud af landet. Brasilien, der er ikke så tit, der er frost, men det er nok mest kaffehøsten, det går ud over. Men sådan noget som Florida, hvor der kommer en masse appelsinjuice ud af, jamen altså, der er et early warning system jo, når man kan se, at der er frostvejr i januar måned, så ved man, eller i november, eller hvornår det nu er, så ved man, at blomsterne tager skade, og høsten om 8 måneder senere ikke bliver så god. Så vejret, det er jo noget, der afgør. Og i det, når det drejer sig om korn og Australien, så er det jo et spørgsmål om, hvor meget der regner. Regner det meget, så er høsten stor. Regner det lidt, så er den lille. Og så bliver det jo ikke eksporteret så meget. Så jeg er jo helt enig med dig at undersøge bagvedliggende faktorer. Og de mennesker, der handler på børsen med korn og appelsinjuice og skinker og bacon og hvad det også måtte være, de sidder jo og følger alle disse ting. Og så læser de jo rapporter, som Landbrugsministeriet laver om, hvad de forventer høsten bliver. Og så kan de jo planlægge og handle på børsen med futures og om prisen på korn og appelsinjuice og flæskesider går op og ned. Så det er jo sådan set en meget vigtig bagvedliggende faktor. Hvis der er rigtig meget tørke, så er det nok begrænset, hvor meget korn der kommer ud. Så det er noget af det, jeg tænker på som en del af modellen. Du skriver, at du vil undersøge hele værdikæden fra høst til afskibning.
Og det synes jeg også lyder rigtigt. Men der er jo spørgsmålet, hvad der indgår af faktorer her. Og det tror jeg er noget af det første, du skal prøve at tænke på. Hvad er det for en model, der gør? Hvad er det for nogle vigtige ting i sådan en model, der gør, om der kommer meget eller lidt korn ud af Australien? En anden ting, når man jo producerer noget, det er jo i den anden ende, er der jo nogen, der skal aftage det her. Og der er en hel masse mennesker rundt omkring. Nogle gange så er det jo måske Kina. Andre gange, hvis høsten har slået fejl i Ukraine, Rusland og USA, eller der er politiske problemer, jamen så er der stor efterspørgsel efter korn fra Australien, fordi der kommer ikke så meget ud af de andre steder. Så der er også en hel masse politik i det her. Så jeg synes jo, det er fint at få det her undersøgt. Det næste, du har gang i her nede, det er jo denne her problemformulering. Det er jo sådan, som jeg også har sagt mange gange, problemformuleringen, det er den, der bærer opgaven. Hvis problemformuleringen, den er præcis, det skal den være, og hvis den giver mening og er fornuftig, så er det et godt fundament, fordi det er den, der styrer opgaven. Jeg har jo ikke andet end den til at styre opgaven. Og det skal forstås på den måde, at alt, hvad der bliver behandlet i opgaven, det er noget, der direkte kommer fra problemformuleringen. Der skal ikke foregå noget inde i opgaven, der ikke har noget med problemformuleringen at gøre. Det gør bare opgaven dårligt. Og så er der også sådan, fordi problemformuleringen er fundamentet, der styrer opgaven, at fundamentet skal jo være et godt fundament. Fordi på et godt fundament, der kan man bygge et højhus. Hvis problemformuleringen er uklar eller noget andet, at den i virkeligheden ikke omhandler et reelt problem, så bliver fundamentet jo ligesom det hviler på sand, eller det er skævt. Og så når man bygger på det, så bliver det jo til det skæve tårn i pizza. Og det her kan vi jo ikke bruge til noget. Og så skriver du her i problemformuleringen, hvordan. Og det er jo altid et godt ord at bruge, fordi svaret på hvordan, det er jo sådan. Og det vil sige, at din konklusion skal ende med sådan. Og så er spørgsmålet jo bare, sådan. Hvad er det? Er det et early warning system? Er det en markedsføringsplan, eller investeringsplan, eller hvad er det? Det skal du tænke på, fordi du skal jo allerede nu forholde dig til, i virkeligheden, ting at forholde sig til, hvilken form for konklusion ønsker du at drage. Og en anbefaling, man samtidig bruger, det er, at det kan være en god idé at skrive konklusionen ned nu. Og hermed mener jeg jo ikke, at det skal være den endelige konklusion eller den rigtige, for det bliver det jo ikke. Vi har jo ikke noget data, analyse og empiri endnu at arbejde med. Men hvordan forestiller du dig, at konklusionen skal se ud? Er det en række anbefalinger? Er det noget med en organisation? Er det noget med handlingsplaner i forhold til, hvad Futures Market siger, at prisen bliver om 9 måneder, eller hvad er det, konklusionen skal være? Fordi når du har sådan en eller anden idé om, at konklusionen skal være sådan, eller sådan, eller sådan, jamen så er det sgu også meget lettere at komme op med en problemformulering, der sådan nogenlunde matcher det. Sådan er det. Så prøv en anbefaling. Prøv lige at tænke på, hvordan forestiller du dig, at konklusionen ser ud. Hvad indeholder den af ting? Godt. Du skriver jo her, at hvordan skal du forholde sig? Ikke? Det er jo altså forholde sig. Hvad er det? Det er jo et eller andet med, at der skal være nogle handlingsting her. Og det er måske en handlingsplan. Det skal jeg ikke kunne sige. Men målet det er jo også at mindske risikoen for forskellige ting. Og så kommer der noget her, der jeg synes er lidt diffust, som jeg ikke helt ved, hvad betyder. Nemlig at optimere afskibningerne. Det gør ikke noget, at problemformuleringen måske ikke er helt 100% præcis. Tit når man har en problemformulering, så kan man også lave et lille afsnit inden afgrænsningen, som hedder
problemfortolkning. Og der kan man så fortolke sådan noget som, nu er der et eller andet her, der siger noget på computeren. Det skal jeg ikke kunne sige, hvad det er. Hvad var det, jeg kom fra? Jo, optimere afskibning. Hvad betyder det at optimere afskibningerne? Det kan du, enten kan du ændre det, eller også kan du lave en problemfortolkning, hvor du skriver, at optimere afskibningen betyder for eksempel bestemme størrelse af skibe, eller ruteplaner, eller hvad det nu måtte være. Det ved jeg ikke. Det må du på en eller anden måde forholde dig til, fordi optimere afskibningen, det er sådan lige lovligt løst. Jeg skal også lige sige her, at når jeg laver sådan en, det er noget, der hedder screencast, så kan man kun lave dem for 15 minutter ad gangen. Så det er ikke umuligt, eller det er helt sikkert, at jeg slutter den inden 15 minutter, og så laver jeg en mere, eller to, og ellers kan jeg ikke nå det hele. Godt. Så du skal forholde dig til de ting her med problemformuleringen, hvad du egentlig tror konklusionen bliver, og så skal du overveje, om du kan præcisere denne her problemformulering, eller om du skal lave en problemfortolkning, hvor du mere præcist beskriver, hvad det egentlig er, der står i problemformuleringen, og hvordan det skal tolkes. Godt. Så har du noget, du kalder undersøgelsesspørgsmål, eller U1 osv. Hvad er egentlig et undersøgelsesspørgsmål? Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Ja, i virkeligheden så er det jo egentlig en form for disposition af, eller navnene på hovedafsnittene i den analyse, du skal lave. En opgave som den her består jo hovedsageligt af få ting. Den består, og jeg kan se i øvrigt, at internetforbindelsen er lidt svingende, så jeg håber, at det hele bliver optaget. Ellers må jeg skulle lave det igen. Hvad kendetegner australsk korneksport? Ja, hvor kommer jeg fra? Det er fordi, jeg sidder og kigger ned på og ser, at forbindelsen er dårlig. Det er fordi, jeg sidder ude på landet i Sverige og optager det her. Jo, de her undersøgelsesspørgsmål, det er jo egentlig bare afsnittene i analysen. Der kan man så spørge sig selv, når man ser det her U1, hvad betyder kendetegner? Altså, hvad er det, du vil frem til, når du skriver kendetegner? Er det noget med priser? Er det hvide kvalitet? Er det kornsorter? Hvad i verden betyder kendetegner? Hvad er det helt præcist, du vil lave i den her analyse med den her del af analysen, der hedder 1 af kendetegner? Ja, det skal du altså lige overveje og præcisere. Det næste, det er U2. Der er det her med parametre. Måske det er faktorer, der påvirker australsk korneksport. Og det er jo nok noget af det, jeg var inde på her. Det kan være arbejdsløn også, for eksempel. Det kan være ret mange ting. Så den er lidt svær at have med at gøre. Jeg tror lige, jeg stopper denne her nu, for jeg kan se, at der ikke er noget internet, så det må vi jo så lige se, hvad der kommer ud af det. Det kan være, at jeg mister forbindelsen igen.